Okay, prøv lige at forestille jer det her. En vikingkonge, der bliver brutalt myrdet af sit eget folk inde i en kirke. Det lyder jo ikke ligefrem som opskriften på en helgen, vel? Og alligevel så er det præcis, hvad der skete med kong Knud den 4. I dag dykker vi ned i den fuldstændig utrolige historie om, hvordan Danmarks måske mest forhadede konge endte med at blive landets søtælgen, Sankt Knud den Hellige. Ja, det er jo det helt store spørgsmål, vi skal have opklaret. Hvordan i alverden går en konge, der var så upopulær, at han blev jaget på tværs af sit eget land og slået ihjel foran et alter, til at blive en nationalhelge? For at finde svaret, der bliver vi nødt til at skrue tiden tilbage. Helt tilbage til et Danmark, der stod midt i en kæmpe identitetskrise. For for rigtigt at forstå Knud, så skal vi forstå den tid, han levede i. Vi befinder os i 1000-tallets Danmark. Et rige, der var fanget i et voldsomt sammenstød mellem to verdener. På den ene side, der har vi den gamle vikingeverden. Altså et samfund bygget op omkring krigeridealer, plyndringstogter og ikke mindst magtfulde lokale stormænd. Og på den anden side, der har vi den nye europæiske model, en stærk centraliseret kongemagt, som henter sin autoritet fra Gud gennem en rigtig tæt alliance med kirken. Knud, han stod med et ben i hver lejr, opdraget som en viking, men med en vision om at blive en moderne europæisk enevældskonge. Da Knuds far, Svend Estridsson, døde, valgte stormændene faktisk først hans meget milde bror, Harald Hén. Og Hén, det betyder en blød strygesten. Det siger lige om det hele. Han var en konge, der samarbejdede. Men da Knud så kom til magten i 1000 uger og tos, var det totalt slut med den milde stil. Han var autoritær, han var ambitiøs, og han havde en helt klar plan for Danmark. Og hvilken plan det var? Knud ville simpelthen forvandle Danmark fra bunden. Væk med det gamle system med landsting og stormænd og bestemte det hele lokalt. Ind med en stærk, moderne stat, hvor al magt udgik fra én person, kongen. Og hans allervigtigste værktøj til at opnå det, det var kirken. Et af hans mest kontroversielle træk var forsøget på at indføre tiende. Forestil dig det lige, en fast skat på 10% af alt, hvad bønderne producerede. Alt sammen skulle gå direkte til kirken. For bønderne og de lokale stormænd var det her jo helt utåligt. Et totalt brud med gammel ret og tradition. Men for Knud, det var et genialt træk. Ved at gøre kirken rig, gjorde han til sin stærkeste allierede. En allieret, der var fuldstændig afhængig af ham, kongen, og ikke de lokale stormænd. Magten skulle simpelthen flyttes fra det mange til den ene. Det her, det fanger virkelig essensen af Knuds strategi. I 1085 gav han simpelthen enorme landområder og, endnu vigtigere, retten til at opkræve bøder til domkirken i Lund. Det var jo ren magt, han tog direkte fra stormændene og gav til sin allierede. Hver eneste gang han styrkede kirken, svækkede han sine rivaler og samlede magten hos sig selv. Et politisk mestertræ, ja, men det skabte ham også rigtig, rigtig mange fjender. Men Knuds ambitioner, de stoppede altså ikke ved Danmarks grænser. Slet ikke. Hans helt store drøm, det var at generobre England. Og det var præcis den drøm, der i sidste ende blev hans endeligt. I 1080 samlede han en fuldstændig gigantisk flåde oppe i Limfjorden. Næsten 1000 skibe. Det var en af de største invasionsstyrker, man nogensinde havde set i Nordeuropa. Men hvem skulle så bemande alle de skibe? Ja, det skulle bønderne selvfølgelig. De blev tvangsudskrevet til krigstjeneste, den her pligt, man kaldte for leding, så de måtte forlade deres gårde, deres marker og deres familier for at følge kongens store drøm. Men hele planen faldt fuldstændig fra hinanden. Knud blev selv opholdt nede ved sydgrænsen, og imens lå hele flåden bare og ventede og ventede. Sommeren gik, og høsten nærmede sig. Bønderne blev desperate. De skulle jo hjem. Knuds egen bror Olof tog deres parti, og han blev prompte arresteret for forræderi. Og det er lige her, vi finder den gnist, der antændte hele bålet. Da Knud endelig kom tilbage, var mange af bønderne taget hjem for at redde høsten. Forventede de måske lidt forståelse? De fik det stik modsatte. Knud krævede enorme bøder for det, han anså som desertering. For en befolkning, der allerede var presset til det yderste, var det simpelthen dråben, der fik bæret til at flyde over. Oprøret eksploderede i Vendsyssel. Oprøret spredte sig som en steppebrand. Kongen, der drømte om at erobre England, var nu pludselig på desperat flugt i sit eget rige. Fra sin kongsgård i Børlum blev han jaget sydpå. Et forsøg på at forhandle i Viborg endte i rent raseri. Til sidst endte han i Odense, hvor han søgte tilflugt i byens lille trækirke, Sankt Albani. Det var hans absolut sidste håb. Den 10. juli 1086. Knud, hans bror Benedikt og 17 af hans allermest loyale mænd
barikerede sig ind i kirken. De påkaldte sig kirkefreden, en hellig og ukrænkelig regel om, at intet blod måtte flyde i Guds hus. Men oprørens vrede var simpelthen for stor. Og her sker der et utroligt skifte. Krønikeskriveren Alnot fortæller, hvordan Knud opgav kampen. Han forberedte sig på at dø, men ikke som en konge, som en martyr. Han skriftede sine synder og lagde sig foran alteret med armene strakt ud, ligesom Kristus på korset. I det øjeblik forsvandt vikingekongen, og en helgen begyndte at tage form. Døden kom brutalt. Et spyd eller en pil blev kastet gennem et vindue og ramte kongen. Derefter stormede oprørerne ind i kirken og hoggede både hans bror og alle 17 af hans mænd ned. Kun en eneste mand med kongeligt blod undslap, Knuds bror Erik Ejegod, og han skulle vise sig at blive helt afgørende. For det er her, historien tager sin allermest utrolige drejning. Kongemordet i Odense var Knuds største nederlag i livet, men det skulle vise sig at blive hans absolut største sejr i døden. Efter mordet blev Oluf, ham broren fra Limfjorden, hentet hjem og gjort til konge. Men hans regeringstid blev en ren katastrofe. Landet blev ramt af årevis med tørke, misvækst og en forfærdelig hungersnød. Han fik meget passende tilnavnet Oluf Hunger. I en dybt religiøs tid var der jo kun én logisk forklaring. Det her, det måtte være Guds straf for mordet på en hellig konge. Knuds gamle allierede, kirken, så selvfølgelig sin chance og hjalp den fortælling rigtig godt på vej. Og så, pludselig, begyndte der at ske mirakler ved Knuds grav i Odense. Blinde fik synet, og syge blev raske. Den forhattede tyran var i fuld gang med at blive forvandlet til en helgen. Det var den overlevende bror Erik Ejegod, der fuldførte forvandlingen. Som den nye konge så han det enorme politiske potentiale i at have en kongelig helgen i familien. Han rejste personligt hele vejen til Rom og overbeviste paven. I år 1101, bare 15 år efter det blodige mord i Odense, blev Knud officielt helgenkåret. Og det er jo her den helt store, vilde ironi i historien ligger, ikke? Ved at dø opnåede Knud alt det, han kæmpede så hårdt for, mens han var i live. Hans martyrbød cementerede alliancen mellem konge og kirke. Helgenkulten gav pludselig den danske kongemagt en guddommelig legitimitet, som varede i århundreder. Hans politiske projekt lykkedes, men han skulle dø for at se det ske. Så hvad skal vi så tage med os herfra? Spørgsmålet står stadig. Var Knud en brutal tyran, der pressede sit folk alt for hårdt med sine store visioner? Eller var han en fremsynet konge, en martyr, hvis brutale død banede vejen for et mere moderne Danmark? Måske er svaret, at han var begge dele. En mand, der var fanget mellem to tidsaldre, og hvis eftermæle i sidste ende blev formet langt mere af hans død end af hans liv.